sprede det. Den er sådan 7. Sugar man, won't you hurry? 'Cause I'm tired of these scenes. For a blue coin, won't you bring back all those colors to my dreams? Altså Åland er jo virkelig en af de største succeshistorier altså for den dansk musik i de sidste mange år. Altså der er jo ikke nogen, som har klaret det lige så godt i udlandet. Altså salgsmæssigt er der jo klar Medina altså meget bedre, og jeg ved ikke hvad, alle mulige Fønner gør sikkert også, eller altså det jo. Men hun er bare så pisse sej, og hun arbejder jo benhårdt. Altså, hun er opvarmet for Katy Perry nu i USA. Får vi se, hvad det er. Jamen, det er helt spændende i hvert fald at have været en del af det, synes jeg. Altså, det er jo næsten... Jeg tror ikke, vi tjener penge ind igen. Men ikke den her før. Den er helt vildt fin. Ja, den er godt flot. Den er helt sammen. Det er Anders der har Pelle Styrgaard. Der er med på Styrgaard. Så Simon fra Sorgskole. Vi starter med Pelle Styrgaard. Jamen altså så den næste succes var jo Åland. Det er ikke hendes debutalbum, ikke? Kasper, den daværende A&R, som stopper her den 1. september. Han fandt hende over MySpace, altså sådan helt klassisk A&R-ship-agtigt, ikke? At man ligesom lurer, og så var der en kontakt og så videre, ikke? Og så, hun har en fantastisk stor bag, altså det der med, at hun var balletdanser i Sverige-agtigt, ikke? Og så fik hun en skade, om det kunne da være, at jeg skulle blive musiker-agtigt, ikke? Og så er hun fortryllende musiker, sådan der-agtigt, ikke? Og udgiver en plade, som er sådan en anmelder-darling, ikke? Og vinder en masse priser, og tager til USA og spiller på til en konference derovre, bliver picket op af direktøren for Sony Epic, deres division der, ikke? Så bare siger, at jeg vil signe på stedet, ikke? Altså, så det er jo sådan en Disney-historie, ikke? Og det er klart, det er jo også godt for os, fordi det er os, der har fundet den artist, som er ved at blive rigtig stor rundt om i verden-agtigt nu, ikke? Så det vil sige, at det åbner nogle døre i uddannelsen, ikke? Altså så vores internationale netværk er ligesom... Så derfor er det sådan set et udmærket billede på, hvad Fake Diamond også er, ikke? At man ligesom prøver at have nogle nationale artister, som går godt herhjemme-agtigt, ikke? Og så prøver man ligesom det der med at have nogle artister, som måske bliver store i udlandet, de der udviklende artister, ikke? Og så kan det jo gå rigtig godt på et tidspunkt, ikke? Ja. Er det sjovt? Ja, det synes jeg. Det er jo det er sjovt det der med, at det hele tiden er omskifteligt. Altså der er ikke noget sådan der er ikke en måde at gøre det på, som er den samme som sidste akt. Så man kan, altså der er jo, man gør sig nogle erfaringer og sådan noget der, ikke? Men alting er ligesom til diskussion. Altså så derfor er det også, kan man godt komme ind på kontoret dage og ligesom tænke, okay, altså hvor skal jeg starte? Fordi der ligesom ikke er en sandhed, ikke? Og det er der, du er blevet god til at spille bordtennis. Og det er derfor, jeg ligesom prøver at satse på andre områder også, ikke? Og hundetræning. Og hundetræning, ja. Det er mest dagen, der tager sig det. Hyggeligt. Det var en lang arbejdsdag hernede. Ja, tak så mange. Og de har lavet en bøde? Ja. Okay, fedt. Du vil synes, du ned til 5. Ja. I har det sjovt. Jeg tror, det har meget at gøre med, at jeg i 10 år sådan noget, der lavede jeg noget, som var meget, hvad skal vi sige, som bare var salg og var meget mere fokuseret på indtjening af penge og sådan noget. Og så tjente man en masse penge, og så har jeg egentlig aldrig haft noget, der er ikke sådan nogen i min familie, der går op i penge rigtigt, eller du ved, men jeg har aldrig rigtig været sådan et mål at tjene penge i sig selv. Det var mere måske at gøre alt det undervejs, men der var spændende. Og så det er ret spændende at lave projekter, som altså kan se ud i noget, som jo, der er masser af andre, der laver pladeselskaber, og også masser af andre, der laver det. Men tanken med det her er måske lidt mere, at det er sådan nogle ting, som altså som pladeselskaber, så er det en del millioner efterhånden, der er investeret i det. Og det er jo altså det sjove er, at det er der jo ikke rigtig nogen, der gør. Altså, det synes jeg er lidt spændende. Lige pludselig ude på Sankt Hans Torv, så er der en, der dytter og sidder i en eller anden stor Audi. Og jeg gik på rum og havde ingen penge, og jeg tænkte, Jakob for helvede, gammel langhåret Ibi, hvad fanden sker der i en Audi? De der blik, at vi skulle sgu da lige mødes, eller det var hyggeligt. Og så var det faktisk, at på en eller anden måde, igennem nogle andre folk, tror jeg også, kom i kontakt, og så opstod muligheden ude på verdens mindste kaffebar ude i Tullinsgade. Og Jakob, på det tidspunkt havde han nogle penge, han havde tjent, og som han gerne ville investere i et eller andet projekt. Og det var så den her lille kaffebar, som kostede 100.000 kroner, og så var kaffebaren hans. Jeg gik på RUK, og jeg gad ikke RUK mere. Og
fandt vi hinanden på den måde, at han havde egentlig brug for sådan en som mig, der kunne arbejde sig ind i butikken og få andel af den på den måde. Og så byggede vi jo den her 9 kvadratmeter lille bitte kaffebar op, og skabte faktisk et rigtig dejligt kreativt miljø derude. Altså, det er jo helt vildt sjovt, det er så mange forskellige ting, men til at starte med var tanken i virkeligheden, at jeg investerede i Soulane, så købte jeg en tøjbutik i Stockholm, som virkelig var en mega fed tøjbutik, som blev kåret som til Sværsvesterbutik, og den som gik konkurs i år, som jeg havde sammen med en partner, hvor det ikke rigtig fungerede. Men tanken var lidt, at man kunne have samlet det hele, altså sælge Soulane i butikken, som så kunne promovere det sammen med det her. Skal vi ikke gå ind? Ej, vi holder et møde. Ja, så ikke også noget klart. Vi holder mødet. Henning er kunstner, han laver de fedeste ting. Nå. Og har sit eget atelier i Kerteminde. Kerteminde? Hvad laver du for nogle ting? Jeg laver sådan noget street art inspireret, afrikansk inspireret. Kober-inspireret. Hvad laver du ikke? Det er faktisk det, jeg laver. Det er helt vildt flot. Det er meget meget. Jeg skal bare lige se det. Den er så helt fin. Det er en der hedder Anders, som jeg boede sammen med før, som har hvad hedder det? Det er bare Ja. Så var med i det. Ja. Men den er bare ret... Rummet er det ham fra Blaze Boogie, eller hvad? Ja. Hvad er det? Er det ham fra Blaze Boogie? Nej, det er det ikke, men han har også lavet et nummer med Alberte. Yes, ja, det er rigtigt, ja. Sådan en single-plade, som den er ikke solgt særlig meget, men den er... Vi lavede en musikvideo, hvor der var 2 piger, der sad og kyssede i 3,5 minutter eller sådan noget. Og var det jer, der lavede den? Ja, Sejt. og så og det kostede nærmest bare en matador mix at lave den, altså vi havde god ånd. Og så og den kostede, altså jeg tror den kostede 500 kroner. Billigste musik, vi nogensinde har lavet, og den har fået, jeg ved ikke, 2,5 millioner views, eller altså helt mange. Så 2 piger, der kysser åbenbart et koncept i fleste. Ja, det er noget, man kan. Den er fin. Og så laver alle mulige forskellige. Så jeg kan ikke gå hen og ramme gamle så henter jeg lige. Ja. Så laver nogle ting for ham, så er det bare en anden. Det er lige den første ramme, jeg fandt hernede. Okay. Men det forstår sig selv at trykke t-shirts. Hvad laver rammerne for dig? Det gør de ude på noget, der hedder Københavns Tekstiltrykkeri. Okay. Er noget med en glas whisky eller en kompas og... Det er meget god handel. Når det er opvaskeren der? Yes, Er det dig, der lavede den? ja. Nå. Den er fed, mand. Den er. Så kan man købe dem ude på nummer, man kan købe dem. Det var jo dengang, kan I huske den her historie, da de var, hvor de havde t-shirt på med opvaskeren? Ja, det er jo så cool. Det var så sejt, altså. Lige nu der har jeg lidt New Balance, og jeg har lidt kun jeans. Men ellers er det kun danske mærker, jeg har. Og fremover er det kun danske mærker. For det er der sindssygt mange gode danske mærker, så jeg sælger det godt. Nu for eksempel Soulans bukser, jeg har solgt, dem har jeg solgt 2 på anden år. Det er sgu da meget godt. Hvad var musikken før? Og slagten. Oprindeligt Victoria forretning og slagten, og så blev det efterfølgende bare slagten. Og så efter slagteren blev det sådan et meatpack sted, hvor man stod og holdt og skar nogle kreaturer op og pakkede det. Og så stod det tomt i 4 år, hvor ham der havde det, han havde bare læst en masse lort ind til lignende loppemarked. Og så en af mine gode venner, hvor jeg jo kender ham tilfældigvis, så sad vi en dag i en sommerhus og sludrede, så sagde han, jeg har et lokale på Vesterbro, jeg havde lyst til at lege det. Og der havde jeg stort set skrevet på lokale i Elmegade. Okay. Og så tænkte jeg, jeg kan meget hellere her på Vesterbrogade. Altså Elmegade er cool nok. Ja. Men det her det er Elmegade. Altså, der er nogen, der sikkert har nogle ejendomme og alt Ja. men breder dig, du har pladeselskab, tøjselskab, flere caféer. Ja. Altså man kan sige i hvert fald, altså sådan investeringsmæssigt i nogle projekter, som er en eller anden måde ret kulturelle. Altså det er jo også det, der er det specielle ved Soulane, er jo, at det er jo et tøjfirma, men vi laver faktisk utrolig mange ting, som ikke de steder har så meget at gøre med tøjet. Altså, Det er kulturproduktion. Ja, på en eller anden måde er det jo også. Altså, det er selvfølgelig tøjet, der er fokus, og det vi gerne vil. Men der er alligevel alle mulige... Min inspiration er jo, at der er nogle andre, der ikke rigtig gør det. Det er jo det, jeg synes, der er sjovt. Altså, og tåbeligt. Rigtig dumt, faktisk. Det er lidt... Ja. Det er bare meget fedt. Alting er, at vi går meget op i, at det skal være lidt lokalt. Så faktisk er en af tingene, jeg har, er jo det, at vi... For lang tid siden var jeg i New York sammen med Mikkel fra Norse. Og så besøgte vi A-Life, og så havde de fået et nyt kontor i sådan en helt smadret bygning i Chinatown, tror jeg det var. Og så var det sådan, vi flyttede her for at bygge vores eget neighborhood. Og det er sådan lidt af en af mine tanker, er lidt sådan, jamen det er, at man er hele tiden ude og
med granola, da jeg købte mig ind, så tænkte jeg, at vi skal åbne Christianshavn og Østerbro. Ja. Nej, vi skal faktisk bare kun åbne i samme gade. Altså, så det synes jeg er helt fedt. Så det er sådan lidt, at de fleste herinde kan købe frisøren her, ikke? Og vi køber vores rejser ved rejsebureau der. Og Tatoveret derinde også? ja, næsten. Jo, det gør Silas sidst også. Ja, men det var mere bare ligesom ting, lille ting, jeg bare lige kom til at tænke på. Vi begge to så sådan, det var egentlig lidt fjollet, du ved, at man kom til at stå med. Men hvad har I ellers gang i dag? Vi har været på granola, og vi har lige været Claus Samsø. I hendes farm. Fra, hvad er det? 3 uger? Ja, det er fra, jo, det er nok fra sådan noget en uge, 2 uger inden showet. Ja, Så til nu-agtigt. 4 uger så måske, ikke? Ja. Ja, men det er fedt det der med her, sådan, det var faktisk Tina, som var butiksbestyrer herude, som havde været ved Mads Nørgaard, hvor de havde en tavle, de hang op, og så kaldte de ligesom fyldt så meget op som muligt. Ja, jamen præcis, det er det som, jeg tror ikke, vi aldrig sådan rigtig tænkt over på den måde. Nej, men det er også så snart, at tingene bliver sådan visuelt i det daglige, så kan man nærmest nemmere forholde sig til det og få et billede af, om det går den rigtige eller den forkerte vej. Hvordan faldt I hinanden? Jeg tror næsten, vi har et billede af det. Meget random, så var vi begge to, hjalp vi til et lagersalg. Det er rigtigt. Så jeg kan huske, vi var sådan lidt bare random blevet sådan hjælper. Så der var ikke rigtig noget, vi havde ikke rigtig nogen funktion. Vi havde aldrig mødt hinanden før, så vi gik bare sådan lidt rundt og stenede og prøvede. Man kan jo ikke rigtig rydde op på sådan en lagersalg. Og så kan jeg godt huske på et tidspunkt, så blev det sådan lidt mere at bare klæde sig lidt ud og så mødtes vi et par måneder senere eller sådan noget, tror jeg, i byen en gang, hvor jeg tror sådan lidt måske, jeg var lidt alene i byen. Og så mødte jeg dig, som, jeg ved ikke om du var alene i byen eller nej, det var nok ikke helt lige, men i hvert fald... Jeg har i hvert fald fået et lille entourage. Det endte med i hvert fald, at vi var blevet meget fulde og lavede kaffe i en gryde, der var brugt til spaghetti. Så jeg fik en kop kaffe, hvor der var sådan en lille oliven. Så har vi vel arbejdet sammen på den ene eller på den anden måde i snart 3 år eller sådan noget. Det betyder, at jeg er skæv. Gør det? På russisk. Seriøst? Topsy? Det er, hvad hedder det? Jamen det er jo, hvad hedder det, T-O-R. Nå, men det er fordi, man kan nemlig læse det. Altså hvis man kan ordene, så er det nærmest. Er det ikke sådan, så kan man nærmest bare sige det? Men det er sådan, altså sådan, udtalen er rent faktisk rimelig tæt på vores måde at udtale på, men vi kan jo ikke læse bogstaverne. Nej. Jeg skal lige sige, der ikke er... Nej, det er kun, det er kun for en agent, som jeg har fået. Det er ham, der har Skandinavien. Der skal nogen i nogle flere lande. Afrika er nok lidt tyndt. Jamen det er meget sjovt, det kommer til at være meget sådan en lige linje over, ikke? Lige bortset fra Kazakhstan og Mongoliet. Der kommer der nok ikke så mange på. Ja, det er lige en dag. I optakten til et show, så kommer jeg altid til at kigge på de der små ting, som jeg synes, at vi kunne gøre bedre. Så jeg kommer altid til at tænke på det næste. Imens jeg, eller sådan lige i slutningen, tænker jeg, okay, næste gang skal vi huske at have en printer, der virker backstage. Altså sådan. Vi er jo altid gået op i, at folk faktisk har det rigtig godt. Altså, om det så. I havde jo også en masse frivillige, der var helt vildt lykkelige for, om de kunne komme til at lave noget for jer. Ja. Det kunne jeg da se, da jeg stod og forsøgte at lande ned mellem brostenene med min stiletter og holde mig op og rejse med min vodka og det hele her, ikke? Jeg synes, det er samme som Pixie, at man opdager, at hvis du har 60 ingredienser i stedet for 70 ingredienser, så tjener du penge lige pludselig. Og det er det samme, der er. Altså, det er fuldstændig det samme, der gælder med tøjfirmaet. Jeg tror egentlig, at det er jo det, som man kan tage på tværs af alle tingene, det er, at man altså begrænsning inden for det segment, eller den ting, man laver, det er der pengene ligger i. Altså ligesom, hvis du har en kaffebar, så i stedet for at have 20 forskellige kaffer på, og folk vil bare købe de 5 sammen, så måske bare fokusere på at lave de 5 rigtig godt, i stedet for at ligesom, altid skulle på alting. Altså, Og så min marker cykelhandler, han havde set, at der var et lokale ledigt på verden. Og planen var egentlig, det var fordi jeg var på udkig efter et lokale, man kunne lave en cykelfart. Og så min marker cykelhandler, han havde set, at der var et lokale ledigt på verden. Så tog jeg ind og kiggede på det, og så var det jo... For det første så var det jo alt for småt til cykler, men så var det jo helt fantastisk inde i en baggård, altså
tøj, der hang til tørre og helt pivetøj, så jeg var lige ved at få tårer i øjnene. Så jeg tænkte, det skal jeg kraftedeme lave noget andet her, altså. Og jamen, så gik jeg i gang, så lavede jeg en lille café der, som så hed Granola. Og startede op med morgenmad og kaffe og alt det der. Og kørte i 2 år. Og så fik jeg skide travlt til sidst. Vi fik så travlt, så vi skulle være 2 på arbejde. Og det kunne den ligesom ikke bære, fordi den var for lille. Og så tænkte jeg, det gider jeg sgu ikke det her. Og så handlede jeg frugt hos grønthandlerne i den butik, som jeg har nu. Og de var sådan ligesom på vej ud, og så sagde jeg, at jeg godt var interesseret i det, hvis det var. Og det gik så op. Og så åbnede vi der for 2,5 år siden. Og jeg har haft skide travlt siden med det. Hvad var ambitionen med det sted? Det skal være rart. Det skal se godt ud. Det skal være rart. Altså de kan jo se det her. Det er jo det, jeg går op i. Det er jo det, jeg synes er sjovt. Jeg synes, det er skide sjovt at dekorere. Det er sjovt at lave en stil. Det er sjovt at lave et eller andet. Det er sjovt at lave et univers af en art, ikke? Og så er jeg jo sådan en retro-fyr, ikke? Så jeg synes bare, at det er sjovt at lave noget, der er gammelt. Og det er rigtig dejligt nemt at lave noget, der er gammelt, fordi det er opfundet. At jeg skal ikke opfinde noget som helst, og det er jo så dejligt befriende, når man kan sige, at man ikke behøver at opfinde noget nyt. Og inde i mit hoved er der sgu ikke rigtig noget nyt at opfinde. Det hele det er ligesom, altså former og farver og kaffen og det hele, det er lavet før, ikke? Men det giver en frihed at sige, nu stjæler jeg mig arme og ben af alt det, jeg synes er fedt, og sætter det sammen. Og det er i hvert fald lykkes med Granola. Og jeg er sikker på, at det også kommer til at lykkes her. Og det er ikke fordi, det er gammelt, men jeg tror simpelthen, at det lykkes, fordi at jeg kan godt lide at gøre mig umage med ting. Og jeg tror seriøst på, det lyder sådan lidt gammeldags, men hvis man gør sig umage med ting, så får man også succes. Altså, alle dem, der har succes, de har gjort sig umage. For vi laver screenprint i Belgien med sådan en rigtig sej en pige, der hedder Nick, som laver det. Og så sådan limiteret, vi har lavet 3 husk mit navn, som så kommer i 20 stykker hver, tror jeg. Og vi lavede med en, der hedder Ragnar, som er rigtig populær i Sverige. Jeg tror, det er 7 forskellige, der er på nu. Det næste, vi laver, det med Christian Devanché og Thijs Wendt. Nå, men så ideen er bare, at det er sådan en, det er kun for skandinaviske kunstnere. Og så turnerer det ligesom i, så er det meningen, at bare skal turnere rundt i Skandinavien, eller også uden Skandinavien, at en udstilling, at der hele tiden bare kommer nye værker til løbende, som hver måned kommer der måske et nyt print til. Og så er det en helt enkelt udstilling, fordi at hvis man vil have udstilling, så kommer alt ligesom indrammet, og så det er nærmest bare at hamre det op på væggen. Det er, at man har husket et navn, som er kendt i Danmark, men så findes der, ved folk ikke rigtigt, hvem, eller selvfølgelig er nogen, der ved, hvem han er i Sverige, men han har ikke et navn i Sverige på den måde. Så findes der en husk med navn i Sverige, som jeg lægger op med. Så parer man dem på en eller anden måde, sådan at så er der en webshop, og så går man ind og kigger der, og så ser man ligesom, okay, man kan godt lide ham, men så kan man sikkert også lide den anden. Så det er sådan en, selvfølgelig er målet jo, at det skal være kommercielt, og vi skulle gerne kunne tjene nogle penge på det, på en eller anden måde. Men målet er også, at samtidig, at man kan sådan styrke en eller anden form for skandinavisk, oparbejde et eller andet kendskab til de forskellige kunstnere på tværs af grænserne. Det lyder sådan. Så synes jeg også bare sådan, det er fedt for eksempel at kunne lave noget kunst, som alle har råd til at købe, eller alle, men som koster fra 800 til 4.000 kroner. Jeg synes, at det er sjovere også at se, om man kan lave noget kommercielt ud af noget, der i virkeligheden er ret ukommercielt. Ja. Men den der med sådan at virkelig bevare den der, det er en af de stærkeste ting, synes jeg, man kan gøre. Det er også det, altså det at bevare den der følelse af, at man er fælles om at bygge noget op. Det gør også, at folk har lyst til at knokle helt meget for det. Og det gør også, at hvis den her sæson den går rigtig godt, så kører vi en ny printer. Altså du ved, det er sådan ligesom, det er jo helt vildt plat, men det er jo ret fedt. Altså det gør, at man printer på begge sider af papiret. Og det handler ikke om at være nære, fordi så bruger vi, du ved, vi kan sagtens gå ud og lave en middag som dyr for alle andre, eller lave noget sjovt, men det handler om at gøre sig fortjent til tingene på en eller anden måde, i stedet for at bare bruge og udløse alt. Det er en fed ting. Sådan noget, så der man laver redden, så bygger man redden. Det er derfor, jeg er blevet så gammel. Ja. Man skal bygge redden. Jeg købte lidt aktier i Carlsberg, så tænkte jeg, at det gjorde det op for, at jeg ikke drak alkohol. Hvad kan man sige? Eller en af de få baggårde er sådan
er bibeholdt og ikke sådan istandsat. Og der har vi været så heldige at tilegne os alle garagen, som faktisk er sådan nogle gamle hestestalde, og senere hen blev brugt som parkering for pølsevogne i København. Der er mange små historier, der ligger og ulmer i garagen. Vi rykker ud til Skelbæk der nu. Det er så fedt. Det er desværre lidt en uddød race, den her pølsevogne, men jeg håber, at de sidste, der er tilbage, at de ligesom kan blive der. Vi har haft mange byture sammen, skal lige sige mig og Jacob. Vi var hver især glade for piger, og vi gik i byen. Var måske på Rust, for eksempel. Så var det Jacob, der gik over til pigerne. Uden man egentlig selv havde snakket om de piger, men han gik over til nogle piger. Det han så sagde til pigerne, det var, at ham der står derovre, som så var mig, eller en af de andre drenge, han er helt vild med dig. Og han gad helt vildt godt at snakke med dig. Og jo mere han sagde det, så lignede man mere og mere en idiot, der stod derovre og var vild med den pige, som han snakkede med. Og på den måde så skabte han kontakt til pigen, og det endte altid med, at han selv skrev afsted med den pige, som han egentlig prøvede at forvente til at få. Og det var Jacobs, jeg vil sige, det er det er de bedste tricks, men det er også det vildeste bissetricks, man overhovedet kan komme i tanke om, når man tænker på Jacob. Men den brugte han brugte bissetricks og var god til det. Og fra den lille kaffebar, så fik mig og Jacob ud på noget mere. Og der blev så en mulighed ude på Østerbro, som vi egentlig ikke rigtig kendte noget til. Men lige pludselig så stod der et sted, som gerne ville sælges, og vi ville gerne købe det, og så muligheden i det. Under forhandlingerne, så sad vi og skulle aflevere pengene, som var lidt under bordet også. Dem skulle vi aflevere ude i Svanemølle Havn. Der havde vi en eller anden mærkelig aftale med en mand, der skulle have nogle penge. Og mig og Jacob, vi har pakket vores tasker og sparet lidt op til det, vi nu skal betale. Og så kommer vi derud, og jeg kan bare huske, bølgerne de blæste bare ind fra Svanemøllen. Og det var sådan en mærkelig kok, der kom ud fra køkkenet og tænkte bare, var det det? Men så kommer vi så til selve forhandlingerne, hvor vi skal udveksle penge og papir. Og så blev vi enige om et beløb, der hed 100.000. Det var det, vi skulle give kontant. Da vi siger det beløb, så siger ham, der skulle have pengene, siger han, det var ikke det, vi aftalte. Og så er det bare ikke det, vi aftalte. Vi har 100.000 med, som vi aftalte. Men det var ikke det, vi aftalte. Og så måtte vi uden for døren igen, og lige snakke sammen, uden han var der, om hvad vi egentlig havde aftalt i sin tid. Og så indgik vi så til sidst et kompromis, og til sidst så blev handlen, så gik den i orden, og fik Pixel. 2010 var et rigtig lort over den. Altså, havde jo både en tøjbutik i konkurs i Sverige, og lukkede 2 andre butikker, og det er stadig sådan lidt i gang med, at jeg skal lukke nogle projekter, som er i gang, og så er der nogle projekter, som jeg gerne vil investere i. Sammen med, Markus, som er sådan en grafiker, han laver meget for Solan. Han laver også Pedrolo, eller hvad? Ja. Og Nikolaj Holm Møller som fotograf. Ja, præcis. Og så Christian der, som bare virker sig, og som plejer at spille nogle gange, når vi har event i butikkerne og sådan noget. Som skal udkomme til oktober eller november. Jeg tror det er november. Jeg skulle også udkomme i juni og juli. Men det er mega sejt. Det er sådan lidt sådan en blanding af sådan noget med noget med gasmaske på, og noget pænt og noget ikke så pænt. Det er ret sejt. Det er et helt sjovt projekt. Det er også meget sjovt at lave til pornobladet. Det er lidt hyggeligt med alle de her cykler, der er her, ikke? Nå, det var hyggeligt at hænge ud. Ja, i lige måde. Tak skal vi have. Det var fedt. Det var super fedt. Det blev en lang dag. Det gjorde det. Det var meget uarbejdet dag. Det var også meget hyggeligt. Jeg har fat i noget kreativt miljø, og jeg synes, at det kendetegner lige meget næsten, hvor han befinder sig. Så finder han nogle folk eller partnere, som han tror på og kan se noget i, og tit så har han virkelig ret i at tro på de her personer. Og hjemme i bilen igen. Ja, det er fint. Lidt underligt, man ved ikke rigtigt, hvad det går ud på det her.